Bare fed. Det var nice. Altså sidst, et eller andet sted med 20-30 euro. Ja, okay. Jeg har 16. Okay, 14 nu efter sådan noget, hvis jeg sælger min Volcano. Two silo. 2 hvad? Silo. Åh. Men det kommer vel ikke bag på nogen. Nope, overhovedet ikke. Outside one and two roof. Bump mig op på taget. Hvad for tag? 10 taget. Der er hvor Stine er. Der er en der. Jeg kan ikke ramme en skid. Det kan jeg godt se. One kan du også. Så bare næsten ikke en masse flere skud. 2 mod 2. 2 mod 1, bro. Yes. Er det pack, der er dernede, eller hvad? Det tror jeg. Hørte jeg ikke lige en? Han vidste ikke, hvad Jeg det så kom. overhovedet ikke, hvor jeg var. Nej. Giv mig, what the fuck? Giv mig et godt våben, giv mig et godt våben. Hvad er det? Det var en Glock. Det var godt, jeg ikke nåede at få den. Where is this shooting me at? Oh my god, kom til at købe sådan en her. Den kan jeg ikke bruge, hvis jeg skal gå kat. Oh my god. Oh my god. Let's go! Oh my god. Bam! Vi har vist fået den samme idé. Ej, jeg går bare herind. Ellers er vi 3 outside og ingen af. Og det går bare ikke. Jeg kan høre, der er nogen... ja, jeg kan godt høre, de går derom. Shit. Bomberne af. Raped! Fuck, han troede, det var hæk, det der han gjorde. Tror du? Ja, det gjorde han, helt sikkert. Det kan jeg selv tro. Ja, okay. Han kom gående bare sådan stille, du ved, ikke larme eller noget. Og så det gjorde jeg også helt tilfældigt, og så lige der jeg ryger ud af venten, så hopper jeg bare derud, og næsten nærmest pre-fire næsten, og så rammer han bare one shot. Push! Ja, okay. Og det kommer an på, hvor kritisk han er. Det er sikkert meget kritisk. Grenade out! Deploying flashbang. Den er det dig der ovenpå. Bomb ramp. Jeg sætter mig i vores favoritsted. Throwing flashbang. Yeah. Jeg elsker det sted nu. Der er ikke One nogen ramp. brug for det. Efter opvarmningen. LOL. Ved han, hvor det er? Han stod bare her. Dude, du blokerer for min... jeg er nede for den. Hvad skulle du? Du skulle have take 9'en. Play IT if you want. Okay, thank you. Negative. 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 No. Throwing smoke. Affirmative. Nope. Negative. Rigged. Informate. Det er Swigger. Jeg fik der Swigger. I keep One roof and the one T-spill. en roof, eller hvad? Ingen idé. Flashbang. Der er i hvert fald en på TT. Ja, han er død. Der var et ekstra sådan noget, ikke? Ja.
Jo, jeg trykker bare ja, men så stod der så også, at jeg allerede har et nyere program. Eller en nyere version af det. Let's go, let's go. Ham der, han kan vist ikke lige nuke. Står jeg ikke. Det er ikke det, der genialt. Laying down smoke. Der er en scout udenfor. Grenade out. Throwing grenade. Ikke mere. Oh my god, jeg dingede ham. 91 HP. Oh my fucking god. One lobby, 9 HP. Wow. Det er nederen. Ja. Så du det? Så du det? Bomb outside. Going. He got my. Oh. Ser du det? Ja, det er blå. Hvad så? Ja, det sad bare og kiggede. Fuck, han er konge. Han sad bare og kiggede på mig mega lang tid. Don't panic. I love you. Homo. Fuck, Homo. I'll be gay for you. Oh my god. No, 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 no. Yes, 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 No, yes, no, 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 no. yes, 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 yes. That's a negative. Roger that. You should take him, man. He's hot as hell. Negative. No. No. Yeah, yes. He used to do me. Smoke. You should do him very much. No, sir. Very much. Wrecked. Jeg tror ikke, de tør at gå udenfor længere. Og de to af, hvad der lige nåede på de to første, der kiggede frem. Throwing smoke. Det er skud efter mig. Deploying flashbang. Grenade out. Ah, sorry man. Fire in the hole. Og det var Det var bare mig. dig. Så det er okay, så er jeg ligeglad. Ja. Woo! Grenade out. Sidder du? Oh my god! Ja. Han står der oven på stigen, hvad det hedder. He's on top of you, on top of you. Oh, Below shit, you, sorry. On ladder. Half HP, low HP, on top of you. Oh my god. Oh Laying down shit. smoke. Nej, han er gået nu. Grenade out. He's low HP. I got 60 damage on him. Nice. Oh my god. LOL. Hack. All hack. Jeg already did. Move it, move it. Køligt nok alligevel. Er du ikke med mig herude, bare? Laying down smoke. Ud og hygge. One going roof. Throwing grenade. Deploying flashbang. Flashbang. Throwing flashbang. No. Lol, jeg har slet ikke tænkt over den her bro her, ikke? Og der er den her stige på, så nu kan man komme helt ned fra A, og så hoppe op i heaven, eller hvad man siger. Seriøst. Ja, fordi der er jo den der stige, der hænger der. Det har jeg slet ikke tænkt over. Jeg har kun tænkt over, den var fucking irriterende, når man skulle ned i. Ja, okay. Flashbang. Deploying flashbang. Jesus. Der er en til derovre. Secret. Don't come in secret. Fire in the hole. One on A, low HP. Squeaky, 24 XP.
Nope. Jeg forstår ikke alle de knapper, der er her på. Hvad for nogle knapper? Alt. På hvad for noget? Hvorfor er der sådan noget skorper ned og frem og tilbage på musik og start og stop? Det er bare for at gøre det nice. That's one on A. Don't take Here's time. no No time. time. No time. No time. Nice, my friend. This match is taking so long. Can I have your AK? Negative. No, it's not yours. What the fuck? Negative. No, seriously, can I have it? Move it, move it! Tango Mike. Thank you, my friend. I will love you forever. Smoke! Forever and ever. Throwing flashbang. Eller Jude, kommer du over til Ram? You make it the bride now. Kom, hvis du har brug for hjælp. Jamen, jeg vil gerne boostes. One more. Laying down smoke. Oh my god. Kom. Der er ikke nogen udenfor alligevel. 10 HP1 lobby. Grenade out. Hvad siger du, Ram? Over på Levent. Det kan Jeg er godt, død. de går af. Der kommer en Ram. Gør der. Tror jeg i hvert fald det sidste jeg så, det var at han gik mod Ram. Grenade out. Ja. Lol. Kobe! Throwing smoke. Throwing flashbang. Nå, så vil jeg sætte min computer til at hente Sony Vegas imens. Deploying decoy. Nice. Ja. Så kan det være, at man også lige skulle hente Photoshop. Oh my god. Det har jeg allerede. Jamen, Where har is jeg he? Info. Hvad er det? Det har jeg jo sjovt nok, ikke vel? Det var ikke dig. Deploying flashbang. Ingen eneste om, hvor den sidste han er. Jeg er helt lost. Og der er ikke ret meget tid. Han saver sgu nok. Bam, bam, bam. Og vi er jo begyndt for satan. Nej, det glemte jeg at sige. Let's go. Look away. No. Stop it. Deploying flashbang. Flashbang. Throwing grenade. One side. Oh my god. Should be low. 19 HP cat. Outside. Ja, var han oven på dig? Smoke. Ja, han var ovenover dig. Ja. Tag AK'en. Kig bag dig. Var der ikke faldt ikke måske en AK nede her et sted? Som jeg tabte? Nej. Dammit. Doesn't matter. Okay, then. Thank you, my friend. That's a negative. Negative. Har du set, hvor billig en Cyrex er nu om dagen? Nej, hvad koster? Let's Jeg go. mener, det er under 10 euro. Dermed. Så er jeg glad for at jeg købte en Golden Foil. At jeg solgte min Cyber, for at begynde at blive så billig. Ja, det vil stadigvæk hellere have en Cyrex. Det kan også være, at jeg gør det, når den er stoppet med at falde, men jeg er bare glad for, at jeg solgte den inden, Throwing smoke. Outside one half HP. hvis du forstår. Ja, Grenade out. jeg forstår. Så jeg ikke vidste så meget på det. Throwing grenade. Hvis du forstår det. Two red box, one low. Throwing flashbang. One main. Min AV! Der er også en her. Fuck dig. Vil du have en? Ja. Okay, så Det bytter er vi. selv givet at have den. Oh my god, jeg kom til at købe den. Jeg kom til at købe den af 4. Oh my Købte du god. en AV? Nej, jeg kom
hvis jeg købte Nå. en 4. Der var en AV. Jeg droppede sådan... Jeg droppede min M4 til dig, og lige da jeg gjorde det, så købte jeg en ny M4, og så droppede jeg også den, og så fik jeg en. Ja, okay. Oh my god! Ham der han blokkede mig, så jeg faldt ned. Fire in the hole. How dare he. 67 HP. Deploying flashbang. Retreat! One main coming out. Outside. Headshot. Grenade out. Throwing grenade. Og hans finger er fucked. Jeg skal ned og se. One may Laying be in down radio. smoke. Oh my god, no scope. Oh my god, bro, hans finger er helt fucked. Prøv lige at spectate mig. 2 sek. Ja, hvilken finger? Den der. Finger? Jeg kan ikke se nogen finger. Der var jeg scoper. Der er ikke nogen finger på min skærm. Du skal se det på... på klipvideoen bagefter. Det ser dumt ud. Optager du? Boo. Ja. Nå, så skal jeg jo gøre mig bedre. Jeg tror, det ville blive bedre, hvis jeg sagde... Og jeg bliver meget bedre, hvis du er optaget. Det kan du sagtens sige nu. Oh my god, jeg bliver mindfucked over, der er en af vores egne, der render rundt med secret. Flashbang. Deploying flashbang. Der er lidt af spawn eller noget. Throwing smoke. Fire in the hole. Fuck, spawn ser også mærkeligt ud nu. No, man kan slet ikke komme op på den der mere. Kom op på hvad for en? Den er i T-spawn. Den er bil der, hvor det plejer at være en lastbil. Nej. Den er røde container. Nå, den blå container, mener du? Ja, den røde. Den blå. Ja, den gule. Go, go, go. Hej, Stille. Throwing flashbang. Og så ligger hun så bare ved siden af mig. It was so cute. Yeah. Yeah. Laying down smoke. Flashbang. Grenade out. So cute. Flashbang. Yes. Grenade out. Kæft, jeg synes, det går dårligt for kvartererne. Ja, 11-0. Altså, jeg håber lidt, det bliver 16-0, for jeg har ikke prøvet det før. Har du ikke prøvet at få 16 den før? Nej, har du? Fire in the hole. Ej, ikke mange gange. Jeg har da prøvet det et par gange. Der har jeg sgu ikke. Throwing flashbang. Der er en derhen ved ramp. Der. Og det har jeg godt hørt ham. Camper bare for vildt, han gør. One lobby. Smoke. One Hot. Hood. No ammo. Grenade out. Fucking spasme for vildt der. Hvem gør det? Heaven bomb. Blast outside. Throwing grenade. Oh my god. Heaven. Peeking. No time. Oh, he got dime. He No, got no, dime, no. alright. Oh yeah, he got dime. Counter-terrorists win. He just didn't take it. He did not got time. Jeg tror også, han havde tid til det. Han havde 6 sekunder, og han stod op ved bum. Han skulle bare hoppe ned ad planten. 60 is coming real. Bam, ba-da. Alright, gentlemen, this is it. Ramp on. 2 ramp.
With a Oh bomb. my god. Deploying flashbang. Oh my god, man. Hvorfor jinxede jeg den? Så skrev jeg 16-0, og så taber vi selvfølgelig en runde. Hvad sker der, mand? Jeg vil se. Jeg skrev 16-0. Lige denne runde. Så taber jeg. Of course. Så kommer jeg ikke til at prøve det alligevel. Jeg tror overhovedet ikke. Jeg tror stadig ikke på comeback. Hvad? Jeg tror ikke på comeback. Ja, det håber vi da ikke. Du har set, der er 3 af dem, der er i samme plan, så der er nok bare sådan to silvers eller sådan noget på det hold. Flashbang. Gart orange, der står i vejen siden. Outside. Laying down smoke. Grenade out. Secret, maybe. Ja, du hop ned til B, bro. Hurtigt. Jo, ja, han Gå B, gå B. To secret, du kan. Kommer de hernede eller hvad? Ja. Det er ret One sikkert man. på. What? Han er 2 HP. One is 2 HP. Jeg tror han er 2 HP. Nej. Jo, det var han. Fik du din gratis AV bare? Ja. Is B main. Both move. Where Åh, guys? it's A. Er det B? Er det A? Det er bare som du sagde, det er det ikke. Nå, lol. En. Wow. Oh, fuck. Oh my god. The miss. Så er der en ovenpå. Der var der også en. What? Throwing flashbang. Du kan ikke rigtig gøre. No. Du dør ved. Gør du ikke? Hvis du står der. Jo, det har jeg ikke tænkt over. Fuck mig. Jeg sidder bare og tænker, jeg skal bare holde den her, så lever jeg. Det gør jeg altså ikke. Du fik dem i det mindste. Ja. Så de ikke har AV. Nå, sidste runde. Sidste runde bør. Oh my god, jeg var slet ikke råd til at købe den der meget. Let's go earn our pay. Thanks. Decoy. Deploying flashbang. Flashbang. My god. Deploying flashbang. Oh my god. Jeg gemte dig. Nå, okay. Outside up. What's Jeg up? ikke brug for at gemme dig, du nakker bare. Tager dig med. Hvad siger du? Back. Jeg har slet ikke hørt dig bare. Throwing flashbang. Jeg siger, Nå, jeg har ikke brug for at gemme about dig. Du lægger helt vildt. Throwing flashbang. Lower elbow. Throwing smoke. Fire in the hole. Secret. Okay, wall. Above me. Bum er udenfor. Forfra sig. Fandt ham den sidste. Spørgsmål. Han har vel ikke tænkt sig at se. Og så render han rundt Inside. af. Low HP. Hvor var han? Where? A or B? Right. Hey, Nice. Køb kævler bare.
Vent til rush. Ja. No Rush Hvad er now. det? Now we Vent rush, eller hvad? Ja. Better run. Hey, clear. What's up? Ja, ikke lige. Never mind. Ja, de har ikke engang tænkt sig at prøve, eller hvad? Oh my god! One wins. Fuck, det var skidt af mig, det der. Men I venter, eller hvad? Ja. Ingen wins. Nu dør jeg. Det var kun pistol alligevel, ikke? Oh, I don't die. Lol. Nice. Nå, han var derinde og døde, ikke? What? Nice, man. Yeah. Good info. Superman. Så ved jeg bare, at vi kan gemme os der, bro. You should die with your friends. How many HP did you have? Before the bomb exploded? 22. This is our fight. Så han mistede kun 2 HP. Wow. Mary face. The smoke is real. Sally boom. Flashbang. Someone take pack. Og ikke nogen af 2 pack. Nope. Throw in the flashbang. Så henter jeg den, fandme. Why no one took bomb? Because we are all idiots. No. Yes. The worst spray is real. Hvorfor ligger bomben op på taget? Fandme. Det er fandme. Ah, shit. God. One heaven. Oh, I think he's dead. I'm throwing the flashbang. Low. Behind heaven. Hvor var han henne? Et eller andet sted oppe i heaven. Okay, så gør jeg B. Watch. Go play. He's coming. He saw you, man. Hey. He's on B. Go, quick. Planted. Det er fucking sygt, der kun er en vent nu, så det er fucking nemt at holde. Ja, Kan det kun gå for en eksempel vej? det der. Easy. Why it's so easy? Because it's easy. Han var mærkelig. I haven't killed someone since the 4th round or something. Let's go. Yellow, can you suck my dick? Yes. Please. I am sick. Suck my dick. Oh yeah, shit. Oh, thank you so much. I play better now. Han var en klam. No worries. Han er 20 HP. Han er i smoke. Hey, clear guys. Jeg synes godt nok, de rusher, de der CT'er lige nu. Fuck mig, man. Ja. Can come A. Come in. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Throwing fire. I'm throwing a grenade. Nogle lortegrejer, han kaster. Throwing a flashbang. Terrorists win. We have destroyed
Right there. Lille. Nu ser vi rank, ja. Jeg gætter på et 3 af dem med silver. Tror du? Nummer 2. What? MGE. Okay, det er jeg ikke regnet med. Nej, det bliver godt nok elendigt.